Er I trætte af tætte gader, gamle kedelige bygninger og travl transport, så er Veksø noget for jer. Fyldt med smuk natur, skole og endda sportsklubber. Veksø er lokaliseret ca. 25 minutters køretur ud for København. Så det ligger ikke langt fra lige så langt væk fra byen, som man kunne tro. Hvis I dog ikke har bil, har Veksø også sin egen S-togstation. S-toget kører både dag og nat. Andet end sin S-togstation har Veksø også nogle andre faciliteter. Såsom et pizzeria, en Rema 1000, en Netto, og det er også en tankstation. Man skal ikke være bange for, at ens børn ikke kan komme i skolen, fordi den er langt væk. For der er nemlig både en skole, men der er også en børnehave i Veksø. Boligmarkedet i Veksø er også meget dejligt. Der kan få alt, som blandt andet villaer, rækkehuse, som alle sammen ligger meget tæt på den flotte natur.